Angus, din mor er tyk. Det er så typisk dig. Du er altid så kold og kynisk, når man prøver at tøtte op, så får man bare den kolde skulder. Jeg hader dig. Lorte fryser. Goddag og velkommen tilbage til Hammer Zoo. Jeg er jeres dyrepasser, Erik. I kan bare kalde mig Foxfans. Kom ned indenfor og lad os hilse på vores gode dyrevenner fra sidst. I kan jo se, at de hver og en hygger sig i den dejlige zoologiske have. Men jeg har fået nogle nye spændende dyr. Her har vi en Gorillas amactus, en såkaldt abekat. Den har jeg fundet ude i mit skur. Dens sunde kulør skyldes det store indtag af kaffe. Ja. Ved siden af har vi en lidt mere sjældent dyreart, som jeg har måttet importere langt væk fra Svendborg. En såkaldt pythonslange. Pythonslangen her er helt vild med musik og spreder liv og glade dage i zonen, som vi jo tydeligt kan se. Så Det er jo ikke en pythonslange. Synes jeg, vi skal lade eksperterne råde. Du ved jo ingenting, så kan vi bare lige snakkes ved en anden gang. Nu synes jeg, du skal få din popo ud herfra. Så slut. Angus, har du set dig selv i spejlet? God aften og velkommen til Dyrenes Verden. Jeg er jeres vært i dag, Herford, hvor også jeg kommer fra. Jeg skal i dag fortælle jer om pingviner og deres ynglested. Derfor har jeg studeret i Østerrig. Det var irriterende. Jeg sagde en pingvin med for at vise jer, hvordan de kan se ud i den moderne samfund. Det der er en af de såkaldte partypingviner. Denne pingvin har jeg fundet inde i en grotte, sammen med min gode ven, Anders. Anders og jeg, vi var på tur nede i Østerrig. Og vi gik fat denne pingvin. Angus, der er ikke mere toiletpapir. Angus, har du set mine sko? Nu må det være nok. Der skal være styr på ordsprogene. Sådan. Og nu mod Rom. Angus, jeg tabte en tog. Fire. Den er god. Ja. Hvad kaldes en stemningsbryder også? Stemningsbryder... Lyseslutter.